Hej! Vi er taget til Køge Skatepark i dag. Den nye. Den hedder faktisk Skatepark Køge, skal jeg lige sige det forfra. Vi er taget til Skatepark Køge i dag. Den gule hal, den er lukket. Men lad os gå ind og se, om vi har fået en fed skatepark i stedet for. Hvad synes I om den nye skatepark? Den er rigtig god. Der er mange fede forskellige transitions og sådan noget. Meget glad for det. Der er også sygt mange mennesker. Ja, der er rigtig mange mennesker. Men det kan jeg godt forstå. Måske lidt mindre mennesker, selvom alt skal være, ikke? Fordi det er lidt svært at få skatet. Ja. Men ellers er det mega fedt. Fedt. Ej, hvor er du sød. Jeg skal have en hund. Mega fedt, når man har meget crap med i skateparken, som jeg altid har, at de så har bygget garderober til os, så vi bare kan lægge vores ting. A few moments later. Det er fuldstændig kaos, jeg har fuldstændig påfyldt med små børn. Vi kan ikke komme frem. Vi glæder os til næste gang. Vi har været i Køge Skatepark, og det var virkelig fedt. Og der var rigtig mange mennesker, men der var også rigtig mange på løbehjul. Hvilket kan være lidt problematisk, specielt når niveauet ikke er så højt, så det bliver sådan lidt ukontrolleret. Og en masse små børn, som... Ja. Men det er åbningsdag, så der skal selvfølgelig også være plads til dem, men ja. Vi håber virkelig, vi kan komme tilbage og holde nogle fede sessions. Vi har allerede gode idéer om, at man kunne lave nogle månedlige sessions, hvor der er nogle temaer. Det bliver girl session, old boy session, session for folk over 30. Whatever. Det kunne være fucking fedt. Vi glæder os virkelig til at komme tilbage. Og også til Køge Ungdomsskolehold, hvor man kan komme og blive undervist og holde i hånden af mig blandt andet.